Afmontering af loftlys. Det eneste du skal bruge er faktisk noget flat. Her er sådan en multitool, hvor der er en masse i, så vi prøver lige at finde noget, der passer. Jeg tror, en flad kniv kan gøre det, faktisk. Bare lige op i den her lille sprække, der er her. Det behøves faktisk ikke mere op end lige sådan der. Upsi. Og sådan er det sådan set ude, kan du se. Hvis du skal have hele lampen af, så tager du den her. Trykker der på den der. Ja, jeg ved ikke, om man kan kalde det en klips. Og der er faktisk også lidt i siderne, som skal bruge mere end en hånd. Men ja, trykker på dem, og så kan du faktisk få dem ud. Det tog noget, så er det sådan der. Hvis du skal skifte pæren, der er derinde, du kan se der. Så tager du de to sølvfarvede, som er her. Der. Så kan man sådan set faktisk næsten med en hånd, tror jeg. Ja, det kunne man. Så få den ud. Og så hiver du sådan set bare. Så er det sådan set bare at hive pæren ud der. Og så er det ny i, hvis det er fordi den er gået, eller hvad man nu vil. Og når den skal tilbage, så er det faktisk bare klipsystem. Jeg kan lige hjælpe den lidt, hvor man siger. Ja. Og når du så skal montere den igen, så er det selvfølgelig på med stikket, og så er det, skal den bare op og klippes ind på plads. Og klippes ind på plads i hullet der, ikke? Ja, så lige det. Man kan så også vælge, som jeg har gjort, at købe sådan en der. Det er sådan en lille sjov fætter, som gør, at lyset det bliver tændt i 15-20 sekunder, i stedet for at det slukker med det samme. Så det vil jeg lige prøve. Og der vil komme en ny video. Held og lykke.